Så skal vi til at rette opmærksomheden herop mod scenen, og velkommen her i Højskolernes Folkekøkken til Rødding Højskoles debatarrangement. Mit navn det er Mads Røgen Eriksen, og jeg er forstander for Rødding Højskole. Se, vi skal starte med at synge Sat her i forvirringstiden af Jens Rosendahl. Og det er en sang, som jeg tænker er ganske passende som optakt til denne debat om unge og deres, jeg havde nær sagt, jeres og vores livsvilkår. Og jeg har aftalt med Jesper Mosbøl, der sidder heroppe ved klaveret, vores pianist, at han spiller sangen en gang igennem, og så falder vi i, og læg alt, som altid, læg godt mærke til teksten. Højskolernes vigtigste roller er at sætte væsentlige eller at sætte rammerne for væsentlige debatter og se, hvad vi i fællesskab kan gøre ved de problemer, vi står overfor, både nationalt og internationalt. Og det er, hvad Rødding Højskole ønsker med det her arrangement, hvis overskrift er, skaber vores samfund psykisk dysfunktionelle unge. Og det er tidligere elev på Rødding Højskole og vinder af DM i debat her på Folkemødet i 2015, Lavan Namu. Han er 23 år, der vil lede debatten og præsentere deltagerne. Når Levan, han ikke står her på scenen, ja, så læser han til daglig statskundskab ved Københavns Universitet. Så med håb om en god debat, en debat, hvor vi alle sammen drager både klogere herfra og mere vidne, så vil jeg byde jer alle sammen hjertelig velkommen, og velkommen til Levan. Ordet, det er dit.
Anton. Tak skal I have. Tak for ordet, Mads, og velkommen hertil. Når vi stiller spørgsmålet, skaber vores samfund psykisk dysfunktionelle unge, så er det fordi, at vi desværre de sidste mange år har set, at der er flere fra min generation, der får diagnosen angst, stress og depression. Og når man så også spørger ungdommen, når man spørger min generation, jamen hvordan har I det? Hvordan trives I? Jamen så går det også en gal retning. Pigerne mellem 16 og 24 år, der svarer 40% af dem, at de har et meget højt stressniveau. For os mænd er det lidt lavere, men retningen er stadig den samme. For at konkretisere det lidt, så svarer det lidt til at gå ind i en gymnasieklasse på 28, og så er det 9 af dem, der siger, at de er meget stressede. 4-5 af dem vil man vurdere som konkret mentalt mistrivende, og et par stykker i hver gymnasieklasse vil så have en diagnose. Det vi gerne vil blive klogere på i dag, det er, hvorfor ser vi den udvikling? Hvem har ansvaret for den udvikling? Og hvad kan vi gøre ved det? Og til at besvare det panel, de spørgsmål, har vi inviteret et bredt panel. Til at starte med vil jeg gerne bede jer om at byde velkommen til Alex Vanopslag. Ja, tak skal du have. Og Alex, han er fra Liberal Alliance og leder af kommunalpolitikerne i Københavns Kommune for Liberal Alliance og sidder der også i borgerrepræsentationen. Og så er Alex også forfatter bag debattenlægget. Nu må jeg se, om jeg kan huske rigtigt. Kære unge, drop offermentaliteten og tag ansvar for jeres liv. Ja, det er et meget sympatisk indlæg. Skal vi ikke sige, at det var debatredaktøren på Politiken, der fandt på den? Så det tror jeg på, det kan meget vel være. Vores næste debattør, det er Eva Sækker Mathiesen. Velkommen til hende. Formand for Dansk Psykologforening og altså repræsentant for de psykologer, der til daglig håndterer unge, der mistrives psykisk. Så vil jeg gerne byde velkommen til Sørine Godtfredsen. Sognepræst, debattør og forfatter, blandt andet til bogen Løft Blikket, som er en samtidskritik eller en kritik af samtidens narcissistiske indre blik. Det glæder vi os til at høre mere om. Og så giv en varm velkomst til Svend Brinkmann. Forsker, forfatter, og i dette tilfælde relevant at nævne forfatter til bogen Det Diagnostiserede Liv, som du har redigeret, og der er flere forfattere med, hvor du tager diagnostisering og kultur omkring det under kærlig behandling. Vi har glædet os meget til at høre, hvad I har at sige, men inden I får ordet, så har vi inviteret nogen op til at holde et oplæg om, hvad vil det egentlig sige at være psykisk sårbar? Og til det har vi inviteret en ung mand på 23 år, som selv er psykisk sårbar, og som til daglig arbejder med at hjælpe andre, der står i samme situation, med at få det bedre. Så forhåbentlig kan vi de næste 8 minutter blive klogere på, hvordan det er at være mennesket bag de tal, som vi så ofte taler om. Velkommen til Theodor Gjerding. Tusind tak. Først og fremmest vil jeg sige, at jeg er altså 25. Så, men tak for, at du gør mig lidt yngre end jeg er. Det er okay. Jamen, først og fremmest tusind tak til Rødding Højskole. Jeg synes, det er et hammerende interessant emne at bringe op det her med ungdom nu til dags. Og mit navn, det er som sagt Theodor Gjerding, og jeg er 25 år og studerende, og så er jeg til daglig også landsformand i Sind Ungdom. Og på mange måder, så ligner jeg jo nok rigtig, rigtig mange unge mennesker. Hvis man fjerner det her med, at jeg lige er formand for noget. Men altså, jeg kan godt lide at dyrke lidt sport. Jeg kan rigtig godt lide at være sammen med mine venner. Jeg ser nok også lidt for meget Netflix og bruger lidt for meget tid på Facebook måske. Og jamen, så er noget, der nok er meget slående for det samfund, vi er i nu til dags, så er jeg også psykisk sårbar. Og det er jo noget, vi ser rigtig, rigtig meget i vores samfund lige nu. Noget, vi snakker rigtig meget om i forhold til os unge. Og jeg kan huske, at Lavan, han ringede mig op her for en 14-dages tid siden, og så sagde han, vi skal have det arrangement, og kan du ikke prøve at tale lidt om sådan,
hvordan er det at være psykisk sårbar? Og hvilke følelser går man igennem som psykisk sårbar? Og hvilke sådan, kan man sige, omgivelserne, hvordan reagerer de egentlig, når man måske åbner op, eller måske ikke åbner op, for det at være psykisk sårbar? Og så gav han mig så de her 8 minutter, som vi må se, om vi kan klare det. Jeg i hvert fald håber, jeg kan gøre folk lidt mere klogere på, sådan man siger, tankerne bag det. Og det, jeg tror, der er allervigtigst til at starte med, når man snakker om det her psykisk sårbarhed, det er præcis at spørge ud og sige, hvad er psykisk sårbarhed egentlig? Fordi det er jo et utroligt abstrakt begreb. Og jeg tror egentlig, at psykisk sårbarhed på rigtig mange måder er meget sådan, kan man sige, individuelt. Og det er jo individuelt, hvornår man er psykisk sårbar. Og jeg køber sådan set den præmis, at vi alle sammen er psykisk sårbare. Vi er det bare i højere eller mindre grad, og vi reagerer meget, meget forskelligt på det at være psykisk sårbar. Så derfor vil jeg gerne starte ud med at sige, at jeg tror, at alle, der sidder herinde, er psykisk sårbare, og i hvert fald igennem deres liv på et eller andet tidspunkt, bliver ramt på psyken i den ene eller anden måde. Det er jo klart, at når vi snakker om det her med psykisk sårbarhed, så handler det også i stor grad om, jamen, hvor meget snakker vi overhovedet med hinanden om det. Og jeg har sådan en lille historie med mine 2 bedste venner. Jeg har været bedste venner med dem her, siden jeg var 10 år. Vi har fulgt hinanden i tykt og tyndt. Og vi snakker jo altid sammen om alt. Men så sidder vi og snakker om det her begreb med psykisk sårbarhed. Vi kan ikke rigtig sætte ord på det, hvad det egentlig er. Og så lige pludselig så tager jeg mig selv lige at sige, men hvornår har vi egentlig spurgt hinanden, hvordan har du det? Hvordan går det? Har du det egentlig godt? Så er vi 3 venner der, der har været sammen næsten hver dag i 15 år, så kigger vi på hinanden og siger, det har vi jo aldrig spurgt. Altså svaret var, det har vi aldrig tænkt over. Så vi har jo en eller anden forventning om, at når folk har det dårligt, så kommer de og snakker om det til hinanden, men vi spørger måske aldrig rigtig ind til det. Så det er en ret vigtig pointe at tage med. Men når vi snakker sådan om at sige, hvordan er det så at være psykisk sårbar? Fordi nu er jeg blevet præsenteret som psykisk sårbar Theodor, der kommer her måske, skal der ekspert på, hvordan man er psykisk sårbar. Så er det jo sådan, at min historie starter, da jeg er 13 år, og jeg bor i Sønderborg, nede i Sønderjylland, langt væk herfra. Og der har jeg mit første møde sådan med psykiske udfordringer. Og det er sådan, at jeg går i folkeskolen, og jeg har rigtig svært ved at koncentrere mig. Jeg har rigtig forstyrrende. Jeg kan ikke rigtig følge med, fordi jeg skal hele tiden følge med i, hvad alle andre laver. Hvis jeg skal skabe sådan et lille billede af det, så kan man prøve at sige, hvis du forestiller sådan en antenne, der er ud af hovedet på mig, som bare suger alle indtryk i hele rummet ind, og jeg skal hele tiden følge med. Og så er der min lille harddisk, det er min hjerne. Den skal optage det hele, den skal huske alt. Jeg skal hele tiden følge med i, hvad der sker rundt omkring. Det, der så skete, det var, at den her harddisk, den blev længere mere og mere sådan fyldt op. Og lige pludselig, så var der bare ikke plads til mere. Og det betød, at jeg fik voldsomme raseriudbrud. Jeg lukkede mig selv inde. Jeg havde ikke lyst til at snakke med folk. Og generelt, så kan man sige, så havde jeg det her med, at jeg kunne bare ikke overkomme mere. Min lærers løsning på det var at sætte mig ind i midten af klassen, på et lille bord ind i midten, og lave en hestesko rundt om, hvor alle de andre så sad. Så sad jeg så derinde i midten og blev sådan udstillet, som ham der ikke kunne lade være med at forstyrre de andre. Og for det første, så blev jeg selvfølgelig meget ked af det over der, for det er jo ligesom at sige, jamen prøv lige at se ham, at han kan ikke finde ud af det. Men hvad tror I også, der sker, når man sætter en, der gerne vil følge med i alt, ind i midten af klassen? Tror I så, at det er løsningen? Fordi det eneste, der skete, det var, at den her antenne, den blev lige forlænget, lige 2 meter. Og så skulle jeg rigtig ud og arbejde, fordi jeg skulle rigtig følge med i, hvad der foregik her. Men igennem den her tid, så bliver det klart for mig, at jeg har nogle udfordringer, som andre måske ikke har. Og mine forældre bliver også meget opmærksomme på det, og det ender med, at jeg skal ud til en psykiater på Augustenborg sygehus, som ligger nede på Als, nede i Sønderjylland. Og skal I sige, Augustenborg sygehus, det er altså sådan et sted, at når man er ung, og man taler om det, så er det et sted, hvor man sender de sindssyge hen. Hvis du ender derude, så er du på den. Der er ingen vej tilbage. Der bliver du lukket inde. De spænder dig fast. Så da jeg skal derud og gennemgå en række test, så går det hele ned for mig. Jeg får en masse tanker. Jeg begynder at tænke, jamen nu er jeg jo en af dem. Nu er jeg jo en af de her, der skal spændes fast. Jeg er en af dem, der måske skal til at medicineres. Jeg er jo en af dem, der måske får en psykisk diagnose nu. Så på det tidspunkt, der begynder jeg ligesom at sige, hvad gør jeg? Og jeg kommer derud, og jeg får konstateret ADHD. Og skal så tage Ritalin, og det gør jeg stadig den dag i dag. Men der falder min verden ligesom sammen, fordi jeg siger, hvordan kommer man tilbage og fortæller folk, at jeg har en psykisk diagnose. Og så fortæller man også lige, at man har været på Augustenborg, fordi så kan det godt tælle de første 10 mennesker, som nok kommer til at tænke, ham der, ham skal vi nok ikke snakke med. Så det, der så sker, det er, at jeg går lang tid og skal tage de her piller, og jeg går og har det svært med mig selv, jo, og jeg har svært ved at snakke. Jeg har ikke nogen snak med om. Jeg fortæller ikke engang mine bedste venner det. Min mor ved det, min far ved det, min familie, ingen andre nærmest.
Og hvordan jeg kommer frem til den dag, og lige pludselig en dag, jeg siger, nu skal jeg sgu fortælle folk det. Nu skal det være åbent. Nu er jeg faktisk ligeglad med, om det her det er tabubelagt, og der er nogen, der kommer til at vende øjnene af mig. Det ved jeg stadigvæk ikke i dag. Men jeg tror, at udover det, at min mor nok også pressede mig lidt til det, det plejer de nogle gange at være gode til møder. Men udover det, så tror jeg også, at jeg opnåede et sted at have noget selverkendelse. Og noget erkendelse af, at den her hjælp, jeg fik i form af Ritalin og i form af en psykiater, faktisk var en så stor hjælp til mig, at det er fuldstændig ligegyldigt, hvad andre tænker, hvis jeg bare har det bedre. Da jeg så endelig åbner, jeg kan tydeligt huske det, og fortalte mine bedste venner det, og jeg begyndte at tage piller først, og troede folk, at jeg havde utrolig meget hovedpine i skolen, og tænkte, der er der et eller andet galt på den front, så nogen sagde, at jeg skulle gå til læge. Så kan jeg huske helt tydeligt, at folk var bare sådan her, jamen, du skulle da bare have sagt noget før. Hvorfor har du aldrig fortalt os det? Og det er jo altid den lette løsning at stå og sige, jamen, du skulle bare have sagt noget, for hvad skulle man ellers have sagt? Skulle man have stået og sagt, jamen, du er jo sindssyg. Men altså, den her følelse, det var en lettelse, og alle de her destruktive tanker, jeg har gået med, jamen lige pludselig, så var de jo fuldstændig ligegyldige. Det var en fuldstændig modsat effekt af alle de fordomme, jeg selv har haft, omkring, hvordan det er at være psykisk sårbar, og hvordan folk reagerer. Men de blev gjort til skamme jo. Der var jo ikke nogen, der vendte øjnene af mig. Og det synes jeg er rigtig, rigtig vigtigt også at huske på, at når man står i en situation, hvor tingene måske er lidt svært, og jeg kan sagtens forstå, hvor jeg selv har haft de her tanker med, hvor svært det kan være, hvor svært det kan være at åbne op, så tror jeg, det er vigtigt at huske, at vi har jo et eller andet sted også et ansvar selv. Fordi hvis vi ikke selv tør bryde der tabu, hvis vi ikke selv tør åbne op over for folk, så kan vi jo heller ikke forvente, at folk nødvendigvis kan hjælpe os. Og det synes jeg faktisk er en ret vigtig pointe at tage med, når vi snakker om det her med, at vi skal være der for hinanden. Men vi må også erkende, at man jo har et ansvar selv som menneske, at søge den hjælp og bede om den hjælp. Og der er ikke noget forgjort i at bede om hjælp, det gør vi jo næsten hele tiden. Men også med psyken, der er det også vigtigt, at vi beder om hjælp. Der sker jo så mange ting i mit liv, og da jeg bliver 21 år, så tager vi lidt spring, fordi så jeg flytter tilbage til København, ned fra det mørke Sønderjylland. Og det koster mig et kæresteforhold. Jeg studerer ikke i København, så jeg har ikke rigtig nogen netværk, jeg har ikke rigtig nogen venner, og jeg begynder at blive ret ensom. Og efter et stykke tid, så tænker jeg sådan, at jeg får ikke tabe nogen om det her, selvom jeg har haft oplevelsen før, at det er okay at åbne op. Og det bliver faktisk så slemt, at jeg tager mig selv en dag at sidde og planlægge og tage mit eget liv. Helt meget kontrolleret og meget gennemtænkt. Jeg sidder derhjemme, jeg siger, jeg må hoppe ud af vinduet. Men så sidder jeg og kigger ud, og så siger jeg, tredje sal, der er simpelthen ikke langt nok ned. Altså, så kontrollerer jeg det. Jeg sidder og siger, hvis jeg skal hoppe ud herfra, så skal det være slut. Og det dur ikke at blive invalideret. Altså, så gennemtænker jeg. Jeg synes selv, det er skræmmende at tænke på i dag, at man kan nå til et punkt, men nogle måske meget små ting, altså det her med mit kæresteforhold, det her med måske at gå og være lidt ensom, men at det kan lede hen til et sted i ens liv, hvor man faktisk sådan helt kontrolleret sidder og tænker over, hvad skal man gøre nu, og hvordan kan man afslutte det? Omvendt kan man jo så sige, det her med, at det var så kontrolleret, og så sådan set også det, der redder mig. Fordi jeg ender jo så med at gå til bekendelse, og faktisk opsøge hjælp, og blive indlagt på akutpsykiatrisk afdeling på Bispebjerg. Og der vil jeg også gerne sige, jeg ved ikke, hvor mange, der har været på sådan en akutpsykiatrisk afdeling, hvis man ikke er syg i forvejen. Så kan man ret hurtigt blive der og være der. Det er ikke et særligt behageligt sted at være. Men jeg kommer til noget erkendelse af, at jeg igen skal have hjælp. Og når man står sådan her, det her det er jo meget reflekterende, og det er jo meget sådan, kan man sige, hvad har jeg oplevet? Så tror jeg også, at når man så snakker om at sige, hvordan er det at være psykisk sårbar? Så tror jeg i princippet, at som sagt er det meget individuelt. Men jeg tror også, at det er noget, man måske først kommer i tanke om, når man sådan er et senere sted i livet. Fordi det her med at kunne reflektere og tænke over de ting, der er sket, også de valg, man har truffet, det kommer nok også med alderen, og det er nok også noget at gøre med, at man bliver lidt klogere. Jeg tror også, at vi skal huske at tage med i, når man snakker om, hvordan er det at være psykisk sårbar, så er det, når man er i situationen, så er man måske ikke selv klar over, hvor psykisk sårbar man er. Og det er noget, man opdager hen ad vejen. Og nu her kan jeg også stå og sige tilbage og tænke tilbage, jamen, jeg skulle nok have bedt om hjælp. Jeg skulle nok have snakket med min mor. Jeg skulle nok have taget min medicin, og så have lavet værd med at sådan være pinlig over det og skamme over det. Men det er jo først noget, man opdager nu her til dag. Så jeg vil også gerne give en opfordring. Og det er jo også lidt tilbage til det her med at sige, jamen, hvordan har vi det egentlig? Og hvordan har ens nærmeste det? Jeg vil gerne give en opfordring. Og det tror jeg sådan, er helt generelt, at vi må altså, huske nu på, og snakke med hinanden, og huske nu på at spørge hinanden om, hvordan folk egentlig har det. Og det er jo meget, meget simpelt ord, men det er jo en måde rent faktisk at vise interesse på hinanden på. Vi gør det jo på alle mulige andre måder i hverdagen. Interesserer vi os for, hvad har du lavet, hvad laver du? Men vi skal huske at tage det her psykiske med, fordi jeg kan jo huske fra mig selv, at det er jo ikke det første, jeg stiller mig op og sagde, når jeg mødte en eller anden. Så siger jeg, men du skal også lige vide, at jeg har det rigtig dårligt og sådan noget, men ellers så kan vi godt gå ud og få en øl senere og sådan ting. Så jeg tror, det er vigtigt, at vi ikke tager det for givet, at vi ligesom, jamen, selv opsøger hjælpen.
Og i forhold til det her med psykisk sårbarhed, så kan man jo sige, at det er jo mere end nogensinde før relevant. Fordi nu er vi i 2018, og ungdommen den er jo mere presset end nogensinde før. Det viser tal. Det ved de her fire også, og det kan de forhåbentlig gøre lidt klogere på om lidt. Men man kan sige, at alle alarmer blinker ligesom. Og derfor så kan man sige, at medierne snakker rigtig meget om det. Vi snakker om det. Jeg tror også, at vi er blevet bedre generelt til at snakke med hinanden om det. Jeg tror faktisk, at vi bevæger os i den rigtige retning for at kunne få brudt det her tabu, der er omkring psykisk sårbarhed. Men når vi også står her, så er det jo ret hurtigt, så kommer der spørgsmål op igen, fordi det er jo sådan et abstrakt begreb på det her ting, og det er jo meget individualiseret. Vi kan jo ikke sige, jeg ved, hvordan du har det, jeg ved, hvornår du er psykisk sårbar. Men så rejser der spørgsmål, så er det den enkeltes ansvar, eller er det samfundets skyld? Og det er jo nok også noget, I kommer ind på lige om lidt, højst sandsynligt kunne jeg forestille mig. Men det her med at sige, jamen, hvem er det egentlig, der er årsag til det? Og jeg har i hvert fald nogle klare holdninger til hvad, kan man sige, hvad der er. Jeg mener helt klart, at vi skal ind og rykke på nogle strukturelle ting. Men vi må også godt sige, at som jeg var inde på tidligere, at den enkelte har også et ansvar. Og derfor så er det rigtig, rigtig vigtigt, at vi gør den her debat sort-hvid. Og vi gør den her debat sort-hvid, så der er dem, der har det godt, der er dem, der har det dårligt. Fordi den vigtigste point i alt det her, det er, at vi alle sammen er psykisk sårbare. Og nu håber jeg, at de her fire, de kan gøre os rigtig meget klogere på det, og i hvert fald komme med deres input. Jeg vil sige tusind tak. Et særdeles rørende og oplysende bidrag. Og så kommer I på banen, fordi nu er spørgsmålet, jamen, hvorfor ser vi en stigning i antal unge, der har det svært eller mistrives psykisk? I får lov til at give et bud hver. Alex, vil du starte? Må jeg kun give et bud? Nej, du har to minutter, så du kan komme med så mange bud, du vil. Jeg synes faktisk, det er et utroligt svært spørgsmål, og hvis jeg skulle svare så meget banalt og kedeligt, så ville det være, det ved jeg ikke. Jeg tror, der er ekstremt mange ting i samfundet, der påvirker unge til at blive mere... Lad os bruge begrebet psykisk sårbare. Og jeg ved ikke, hvad for en, der vægter tungest, men altså, jeg tror blandt andet, at uddannelsessystemet og karaktersystemet har en vis indvirkning, og det kan nationale tester, og hele den her debat, der er, det kan den også have. Jeg tror også det, at vi hele tiden er på, altså det er jo ikke en ny holdning, at de sociale medier, det vi hele tiden er online, og det at vi ikke rigtig holder fri på noget tidspunkt, at vi hele tiden er på en eller anden arena, det er noget, der er med til at påvirke os. Og så tror jeg også noget af det, der gør det anderledes at være ung i dag end førhen, det er jo, at der ikke er de samme struktur og rammer. Altså, der har jo været et opbrud, særligt siden 68, med struktur og rammer og forventninger til unge, og det gør, at man er i højere grad alene med tingene, det er mere usikkert, og nu talte vi om det lige før, jeg kan bare sige, som jeg kan jo mærke det med min søn, hvis det ikke er de her faste rammer i en praktisk hverdag, så bliver han mere usikker på sig selv, han mister noget selvtillid, og det tror jeg et eller andet sted også påvirker unge. Og hvis jeg kan nå at nævne en sidste ting, altså jeg skyder lidt i øst og vest, men det er fordi jeg mener, at det er et komplekst spørgsmål, og der kan være mange forskellige årsager til det, så er vi også som samfund blevet dårlige til at håndtere og rumme sårbarhed. Altså dels fordi der er sådan nogle, han har sagt, sådan idiotiske politikere som mig, som råber drop dit klynk og tag dig sammen. Og det er nok ikke den rette løsning for de fleste. Altså egentlig at afvise sårbarheden, afvise din følelse og sige, du skal bare tage dig sammen. Altså det virker måske i nogle situationer at sige, klem lige ballerne sammen. Men så er vi jo ikke gode til at håndtere og rumme den her sårbarhed. Og der er vi jo omvendt heller ikke, hvis vi dyrker en fortælling om, det er da også utrolig synd for dig, nu skal du sætte dig ned og sige, det må alle andre end mig selv løse. Og det er lidt som om i den offentlige debat, at der er de der to yderpoler, og det er sjældent, man hører til midterpolerne. Og jeg ved godt, det har bidraget til polarisering i debatten, men det kan jeg måske rette lidt op på i dag. Ja, jamen tak for det. Eva? Nå, men jeg bliver rigtig tit stillet det her spørgsmål om, hvorfor. Og jeg tror, du har rigtig meget fat i den lange ende, når du siger, at det ved vi ikke. Og det er dybt irriterende, men jeg synes, der er noget meget smukt over, at der er så mange, der begynder at tale om det. Jeg tror, det er min 10. debat på Folkemødet, og det er nummer 10 debat, der handler om det her tema. Der er rigtig mange, der er optaget det, og det er det vigtigste sted at starte, det er at erkende, at der er et problem. Hvis vi kigger i sådan den klassiske udviklingspsykologi efter årsagsforhold, når nogen har det svært, så kigger vi efter tilknytning til far og mor i den tidlige udvikling, eller vi kigger på fraværet af venner i teenageårene, eller vi kigger på stabilitet og tryghed i de rammer, man har omkring sig, eller vi kigger på tilstedeværelsen af traumer og den slags ting. Og når vi kigger på den generation, der er nu, så finder vi jo ikke ligesom grunde til at tænke, at de har haft flere af de her risikofaktorer tættere inde på livet i nogle tidligere år end generationer før dem. Så der kan vi ikke rigtig finde svaret. Jeg vil sige, at der er nogle
der er nogle forbehold, vil jeg sige. Der er måske noget med tilknytning, og der er måske noget med stabiliteten i alternative omsorgspersoner. Sådan. Det kan vi komme tilbage til, hvis det er relevant. Men umiddelbart finder man ikke noget. Og derfor så er det, jeg når frem til, så må vi begynde at gætte lidt i retningen af, hvor forskningen så skal begynde at lede efter årsager. Og noget af det, at man bliver nogle gange skammet ud, når man siger, at de sociale medier måske kan have en medvirkende årsag. Men når jeg alligevel fremmer det, eller peger på de sociale medier som et sted at lede efter grunden, så er det fordi, vi jo alle sammen har mest lyst til at vise det på de sociale medier, som er en succes ved os. Og så kan man sidde derhjemme bag skærmen og føle sig utilstrækkelig i forhold til det, alle de andre kan, fordi hjernen er indrettet på den måde, at det, den ser meget af, det tror den, der er meget af. Så når vi ser en meget succes, så har vi en tilbøjelighed til at tro, at alle de andre har nok super meget succes, og i hvert fald meget mere, end jeg kan præstere. En anden ting, det er den her, jeg synes, en reduceret plads til eftertænksomhed, og det er jo noget af det, der er utrolig væsentligt, når man er ung. Du nævner uddannelsessystemerne, det er et sted, for eksempel, vi kan kigge på fremdriftsreformen, og vi kan kigge på den måde, vi indretter folkeskolen på. Vi presser børnenes præstationer frem i lyset. Folkeskoleloven er blevet ændret på en måde, så det ikke længere primært er dannelsen som menneske, det handler om. Det handler om din omsættelighed på arbejdsmarkedet, en gang, når du bliver voksen. Og den her reducerede plads til eftertænksomhed og den evige plads til forbedring og en meget stor pligt til at realisere et fuldstændig uoverskueligt potentiale. Man kan føle som om, hvis bare du dyrker sport nok, har de rigtige venner, gør dig uvæg nok i skolen, så kan du blive hvad som helst her i verden. Det kan være utrolig svært. Du skal bare lige huske at vælge rigtigt. Og det skal du gøre helst rigtig hurtigt, fordi ellers så kan du ikke få lov til at komme ind i uddannelsessystemet. Ja. Der er nu skal jeg nok stoppe lige om et øjeblik. Men en af de andre konsekvenser alt det her, det har de reformer, den reform, der også har været på det sidste, blandt andet fremdriftsreformen, det er, at maskerne i velfærdsnettet bliver større. Og hvad sker der så? Jeg gætter på, og det er kun et gæt, jeg kan ikke kvalificere det med forskning, jeg gætter på, at det betyder, at solidariteten flytter tilbage ind i kernefamilien. Vi begynder at passe lidt bedre på dem, der er os nærmest, fordi vi kan se, at samfundet omkring os gør det i mindre grad end før. Det fører til, at vi også bliver os selv nærmest. Tak, og tak for fortællingen, Theodor. Du har sat streg under det ord, der er dagens ord. Det er jo sårbarhed. Og det er et rigtig godt ord, og min pointe til at indlede med, det er, at vi har altid vidst, eller i hvert fald meget tidligere historien vidst, hvor sårbart mennesket er. Og det er vi alle sammen. Og mange af de ting, vi kommer til at tale om i dag om unge mennesker, gælder mennesker i alle aldre. Det har bare forskellige udtryk. Det vi ser konsekvenserne af i dag, det er, at vi har udviklet et samfund. Er der lyd på? Nå. Kan I høre der noget? Godt. Ja, godt. Glemmer det. Det er, at vi har udviklet et samfund, som om vi har glemt, hvor sårbart mennesket er. Fordi vi er i en lang fase, hvor vi er gået fra en... Ja. Hvor vi er gået fra et menneskesyn, hvor mennesket er opfattet som et væsen, der er sat i verden af en magt, der er større end vi er, og derfor er begrænset i sine muligheder, i sin ydeevne, i sin godhed og i sine kræfter. I det kristne menneskesyn er mennesket begrænset. Derfor har det brug for en Gud. Vi har udviklet os ind i den moderne verden, hvor troen på Gud jo er blevet skubbet ud i periferien, og hvor mennesket dermed er blevet sat ind i midten i meget højere grad. Og det er der en masse, som nogen vil kalde positive ting ved. Det giver os en større frihed, det giver os på sin vis et større råderum, og det giver os sådan en større vedtagelse af, at mennesket kan rigtig meget.